Før vi begynder bønnen, lad os lytte til Guds ord sammen, og så samles vi i bøn. Salme 23 er blandt de mest ekstraordinære skriftstederne i hele Bibelen. Det er som et personligt kærlighedsbrev fra Gud for at minde dig på, hvor dybt og utrættelig han bryr sig om dig. Når David siger, Herren er min hyrde, beskriver han ikke bare en opgave, men et forhold. En hyrdes hjerte er fuldt af hengivenhed, altid opmærksomt, altid klar til at beskytte. Og erklære Herren, som din hyrde betyder at erkende, at livet dit er under vejledning af en guddommelig vogter, som kender dig dybt. Den observerer dig ikke bare, den tager aktivt vare på hver eneste detalje i din eksistens og sørger for, at du er tryg og beskyttet. Og når David proklamerer, jeg vil ikke mangle noget, kommer han med en ekstraordinær udtalelse. Med Gud som din hyrde vil du ikke mangle noget, som er virkelig vigtigt for livet dit. Han ved nøjagtigt, hvad du trænger og vil give det til dig på det perfekte tidspunktet, på den bedste måde, i henhold til hans uendelige visdom og ubetingede kærlighed. Når salmen taler om, at Gud leder dig til grønne bejdemarker og ved stille vand, symboliserer den overflod og forsyn, et sted, hvor du kan nyde hans velsignelser uden frygt eller angst. Rolige vand derimod repræsenterer ro og hvile, en betryggende tilstedeværelse, som beroliger restløsheden i hjertet dit. Selv når livet virker kaotisk og overvældende, ved hyrden din, hvordan han skal lede dig til steder for forfriskning. Den fikser ikke bare ting på overfladen, den fornyer sjælen din indenfra. I tider, når du føler dig ødelagt eller fortabt, genopretter han din styrke og helbreder de mest sårede delene af hjertet dit, selv i de mørkeste stadier af livet dit. Når du går gennem dødsskyggens dal, må du ikke lade frygten styre dig. Denne dalen er ikke bare en metafor for fysisk død, men repræsenterer enhver tid med vanskeligheder, tab eller usikkerhed. Det er en påmindelse om, at livet vil bringe udfordringer, men du vil aldrig være alene. Gud selv går ved siden af dig, steg for steg, i alle omstændigheder. Hans stang og stav repræsenterer hans beskyttelse og vejledning. Så tilbyder David os et billede af stor sejr. Du gør klar et bord for mig i mine fienders nærvær. Dette handler ikke bare om Guds forsyn, men også om, at han åbenlyst velsigner dig i møde med dem, som hindrer dig. Tænk dig at sitte på en banket, helt tryg og omgivet af guddommelig gunst, mens ingenting modstanderne siger eller gør kan skade dig. Han salver hovedet dit med olie, et symbol på hans velsignelse, indvielse og helbredelse. Dit begær render over. Et tegn ikke bare på nok, men på overflod, på overfyldt glæde, på fred og forsyn, som strømmer fra hans hænder. Selv i vanskelige tider er Guds velsignelser overvældende, og hans gunst er ubestridelig. Salmen afsluttes med en erklæring om håb og sikkerhed. Sandelig, godhed og barmhjertighed skal følge mig alle mit livs dager, og jeg vil bo i Herrens hus til evig tid. Guds godhed og barmhjertighed er ikke statiske egenskaber, men forfølger dig aktivt. Hver dag i glæder og prøvelser forlader ikke hans kærlighed og trofasthed dig. Og udover dette livet har du forsikringen om et evigt fællesskab med ham, et sted, hvor du vil leve i fred og kærlighed for altid. Lad os, når vi vie os til bøn. Herre Jesus, du er min trofaste hyrde, og det er ingenting, som er mere betryggende end at vide, at du, den almægtige Gud, Alfa og Omega, bryr dig om mig med dyb, personlig kærlighed. Du kender mig indgående, du våger over mig med samme omsorg, som en hyrde vogter savne sine med. Din kærlighed til mig er urokkelig, din beskyttelse er konstant, og din vejledning er perfekt. Når jeg er fortabt, bringer du mig tilbage til dig. Når jeg føler mig skør, løfter du mig op og bærer mig i armene dine. Tak for, at du aldrig lot mig møde kamper alene. Takket være dig kan jeg møde hver dag med håb,
sikker på, at du vil forny min ånd og give mig ny styrke. Det er der, Herre, da livets vægt virker overdreven, da ansvar, skuffelser eller usikkerhed knuser mig. I disse øjeblikkene længter jeg efter, at dit nærvær skal blive forfrisket og styrket. Jeg beder dig om at berøre hjertet mit i dag på en måde, som bare du kan. Hæld din salvelse over mig, bring helbredelse til min sjæl og klarhed i mine tanker. Jeg betror dig ikke bare mig selv, men også de, jeg elsker. Omslut os med dit nærvær og giv fred der, det er forvirring, og glæde, der det er lidelse. Og Herre, i tider med overflod og velsignelse, hjælp mig til aldrig at distancere mig fra dig. Hold mig nær, Hellige Ånd. Beskyt mig mod stolthed og illusionen om, at jeg kan gøre alt alene. Mind mig, selv i tider med velstand, at uden dig er jeg ingenting, og at jeg trænger din vejledning i både glæder og prøvelser. Hold mig ydmyg og fokuseret på dig. Herre, jeg overlader til dig de, som lider, de, som bærer uudholdelige byrder, fysisk smerte eller følelsesmæssige sår i sine hjerter. For de, som føler sig håbløse, påkalder jeg dig. Ræk ud din hånd, Herre, og befri dem fra fortvivlelse. Jesus, min hyrde, jeg betror dig alle dele af livet mit. Tak, Herre, for du er min tilflugt og min styrke. Tak for, at du hører min bøn. Velsignet være dit navn, i Jesu navn. Det er et privilegium at bede for dig. Måtte vor Herre Jesu Kristi fred og nåde altid være med dig.